Folketinget sagde i tirsdags nej til mandlige partnervoldsoffer. Det gjorde de, da de sagde nej til at støtte det forslag, som Simone og jeg har været med til at skrive om at ligestille mandlige partnervoldsoffer her i tirsdags. De to argumenter, der gik igen, var penge og at volden er forskellig. Det er sådan, at denne her type forslag skal have en forklaring på, hvor pengene skal komme fra, og det giver meget god mening. Forslaget beskrev, at enten skulle pengene komme fra den eksisterende pulje af penge, eller også skulle man diskutere om, hvor pengene skulle komme fra. Det er nemlig også en mulighed. Modstanderne mod det her forslag ignorerede fuldstændig den sidste del om muligheden for at diskutere og finde pengene, når man først havde sagt, det er en god idé, og fokuserede udelukkende på, at hvis man tog fat i den eksisterende pulje penge, så ville man stille kvinder ringere. Og det er også rigtigt, men det var kun en af de to muligheder. Man fokuserede så kun på dem. Det andet punkt, det var, at kønnen er forskellige. Og det er rigtigt nok. Mænd slår generelt hårdere end kvinder. Kvinder slår generelt oftere. Men man ignorerede fuldstændig det her overlap, der er. For der er altså nogle mænd, der bliver lammetaget af deres partner. Ligesom der er nogle kvinder, der bliver lammetaget af deres partner. Der er mænd, der får brækket deres ribben, ligesom der er kvinder, der får brækket deres ribben. Det her overlap ignorerede man fuldstændig og konstaterede, at der kun er kønnet forskel. Og dermed skal loven ikke være ens for mænd og kvinder. Hvis jeg skal sige noget positivt, så var det, at alle var enige om, at selvfølgelig skal mandlige partnervoldsoffer ligestilles, når det gælder retten og muligheden for at få hjælp, når man fortæller en partner. Og alle var enige om, at selvfølgelig skulle man finde ud af noget. Marie Bjerre, vores ligestillingsminister, sagde, at det skulle ske inden sommer, men hun kunne ikke love noget. Resultatet er desværre bare, at man igen sagde nej til mandlige partnervoldsoffer. Det gjorde man i 2019, det gjorde man i 2021, og man har gjort det i 2023. Det er fandme ikke godt nok. Nu skal der ske et eller andet. Marie Bjerre, vi holder dig op på det her. True story.